video. I dag spiller jeg Roblox. Og jeg går og spiser hele tiden. Og nu skal jeg bare have noget mad. Og så er det kommet i gang og noget at drikke. Nu tager jeg noget lækkert her. Og så tager jeg tager det der. Og jeg spiser. Husk at like og subscribe. Vi ses.